I dag skal vi pynte op til Halloween udenfor, og jeg tænker, at jeg vil filme en lille video med, at vi pynter op. Og så til allersidst i videoen, så viser jeg resultatet, når det er mørkt. Så jeg tænker, at jeg kan vende tilbage, når vi skal til ud og pynte op. Nu er vi kommet ud, og sådan, min far er lige i gang med at finde alt pynten frem, så vi ikke behøver at gå ind. Men ja, vi har fundet nogle små græskar frem, og så har vi en hel kasse fyldt, og så nogle små græskar her. Jeg kan nemlig godt løfte den her heks ud, fordi den er så cute. Og men bare den her, ikke? Den er så skør og grim. Så ja, vi skal bare pynte lidt op nu. Nu skal jeg finde en plads til den her. Jeg tror, det kan stå der. Ja, det er cute. Og nu leder jeg lidt heri. Jeg ved ikke helt, om der er noget. Jo, altså jeg gider ikke helt løfte de store græskar, fordi jeg er lidt bange for at tabe den, men den her er rigtig cute. Jeg tror, den kan stå ved siden af. Eller her. Ja, ved siden af. Og jeg prøver lige at finde plads til det her. Det er lidt tungt, så jeg skal lige passe på det. Nu ved jeg, hvor den kan stå. Jeg har lige fundet sådan noget samt edderkopper spændende her. Og jeg tænker, der er en kæmpe edderkop i. Og jeg tænker lige at prøve på det op. Jeg ved ikke, om jeg kan, men jeg kan lige prøve. Jeg kan glade det filmer, jeg putter op, men det der, det synes jeg er en pæn plads. Det tager du det for min stik. Du skal ikke sluge det. Ja, nu er det kommet ind igen, så har jeg fundet, altså det her cute græskar, det er så cute. Så den her kunne godt stå her, fordi det ligner lidt, når jeg ikke så på. Ja, den stiller jeg der. Og nu prøver jeg så sådan finde til den her, for eksempel en edderkop. Og så er den mere kranje. Okay. Ja. Jeg tror, det her det er sådan noget, der skal være ude på de her sten, der er herude. Ja, min far hjalp mig lige med det her. Og så vil jeg prøve sådan at lave lidt her. Nu prøver jeg lidt sådan lidt skelettet. Det er bare helt den. Her. Okay, nu har jeg lige fået sat en hue, og så tager jeg en arm. Den skal jo være måske lidt tættere på hovedet. Det er lidt svært det her. Nu har jeg fået endelig lavet. Det her skal ligesom stikke op. Og så er der en gravsten. Jeg ved ikke, om den skal være det der, eller det der. Der er nok mest plads her. Så jeg tænker, at det kan stå her. Jeg skal bare lige. Ja, så det der. Så har jeg posen med. Og så skal det jo så se sådan her ud. Det gør lidt, og så ser det andet ud. Og så tænker jeg vil finde en lille plads til den her. Ja, den her hænger jeg på en eller anden gren. Jeg kan ikke sådan ind, men ja, okay, måske lidt dumt at hænge den på en gren. Måske finder jeg bare lidt andet. Nå ja, nu har jeg det. Den kan jo hænge på den her. Fordi det er sådan her, at der er sådan en her. Ja, ja. Og så har min far også lige fået at hænge det her lille edderkoppespind op. Og nu prøver jeg at hænge den her op. Okay, så hænger der det her græskar og det her græskar, som jeg lige har hængt op. Min far hang det her op, fordi det kunne jeg ikke helt finde ud af. Og så har jeg også hængt det her op. Det synes jeg faktisk er ret pænt. Nu tager jeg bare lidt
flere af græskarne, fordi dem har vi mange af. Og der er rigtig mange græskar, som står her ude. Altså, vi har sindssygt mange græskar. Okay, altså den her. Den kunne godt stå ved siden af den der bider i det græskar. Den står der. Og en flere græskar. Nej, men der er lige et tilbage. Og den kan stå der. Så ligner det til natten. Jeg har også lige fundet et lille spøgelse, som jeg vil finde en plads til. Nu er det jo her, jeg skal ringe på, så der spøgelse kunne godt stå så lidt her, så længe de bare ikke kommer til at træde på det, men det tror jeg ikke. Ja, jeg har lige fundet sådan en lille edderkop, og den tænkte jeg kunne sidde heroppe i edderkopspindet. Og hvis jeg lige kommer lidt længere ind, så har vi et skelet, som kan sidde på Teslaen. Den der ville blive indenfor. Og så er der sådan et lys her. Jeg tænker, at jeg vil finde en plads til udenfor. Ja, jeg tænker, at lyset skal hænge her på, så det skal vi lige hurtigt gøre. Nu har vi fået hængt edderkopspindet om, men vi mangler lige hurtigt nogle batterier, så det er min far lige ind og finde. Altså, nu har vi ikke mere pynt til udenfor, men vi har også pyntet op indenfor i går, så det tænker jeg lige, at de skal med ind og se. Så har vi skelet og skelet. Og vores blomst med edderkopper. Og så har vi lys. Og så har vi flere skeletter og flere edderkopper. Og så har vi skeletlys. Det lyser rigtig meget, når der er mørkt. Og flere. Og så har vi spøgelser og edderkopper. Mere skeletlys. Og en hånd. Flagmus. Skelet. Og så synes den har vores slikket skal ligge i. Så kan den ret mange ting. Jeg glæder det på dem. Så den kan det her. Det var en knap, jeg trykker på. Og så hvis jeg tænder for den. Og så er det så. Og så har vi lidt flere edderkopper. Græs her. Edderkop. Og et skelet. Græskar. Flagmus og skelet. Og så har vi skeletter. Og så har vi den her. Så. Og det var det pynt, vi havde indenfor. Så har vi også det her udenfor. Og søst, så har min far et gigantisk edderkop op på taget. Det kan man også se. Ikke taget, men cykelskruet. Altså, jeg hader den. Og så den 31. så har vi noget uhyggelig musik på. Og så er der en røgmaskine. Og så tænker jeg bare, at jeg vil vise jer alt pynten i aften, når det bliver mørkt. Nu er der blevet mørkt udenfor. Jeg har lige haft sådan nogle sko på. Og så tænker jeg, at I lige hurtigt skal med og se pynten. Ja, så man starter med at åbne døren. Så ja, nu er der jo ikke helt noget. Men så kan man se lidt af, at der er rødt lys. Og så finder det her. Så der er et skelet frem. Hvis man lidt længere hen, rødt lys. Edderkoppespil med 2 edderkopper. Og så er der lidt flere græskar. Og en heksegrød med lidt røg. Ja, der kommer røg op. Så er der nogle græskar igen. Noget rødt lys og edderkoppespil. Et til edderkoppespil. Og nu ved jeg ikke helt, om I kan se det, men så er det cute græskar. Græskar bare. Så er der flere græskar. Og en edderkop. Jeg ved ikke helt, om I kan se den, for det er rødt lys, men der er en edderkop. Så er der flere græskar. Nogle rødt lys. Græskar. Og et skelet. Og hænger der også lige. Den er kommet der. Jeg ved ikke helt, om I kan se den.
Jeg glemte lige hurtigt. Men I kan hurtigt se resultatet. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men det er resultatet. Og så egentlig bare rigtig tak, fordi I så med den her video. Så tak fordi I så med. Vi ses.